Og hvem er din favoritspiller i Liverpool så? Det er nok Van Dijk, vil jeg sige. Ja, okay. Eller en Firmino. Han er min yndlings. Ja, han kan jeg godt lide. Det er... Ja, helt enig. Og det der med, at han ikke scorer nok mål, altså, det er jo lige meget. Han laver jo alt det andet. Han laver nogle rigtig lækre ting. Ja. Lad os starte med begyndelsen. Ja. Hvornår startede du til fodbold, og hvorhenne? Ja, jeg blev født på Rigshospitalet inde i København, og jeg boede de første 3 år derinde af mit liv i det gule hus, fordi begge mine forældre har været i søværnet. De rykkede så derefter til Skibby, hvor jeg så har boet lige siden. Og det var så også der, jeg startede min fodboldtur, hvor jeg startede så til fodbold som 3-4 år, vil jeg nok sige. Så det var helt den... Det var tidligere startet, og det var hurtigt, jeg faldt for fodbold. Og jeg har egentlig spillet det lige siden. Ikke rigtig haft så mange afbræk fra det. Og jeg har holdt vildt meget af det siden dengang. Nu er det jo... Det er mange år siden. Ja, hvor gammel er du i dag? Jeg er 18. Jeg bliver 19 her til september den 20. Ja. Så. Og hvor længe endte du med at spille i Skibby i barndomsklubben? Jeg har jo nok spillet der... Jeg har nok spillet der en 8 år. 7-8 år, hvorefter jeg så valgte at tage et frivilligt skifte til Holbæk sammen med 2 andre fra mit hold. Fordi vi havde håbet på, at vi ligesom kunne drive den her fodbold til lidt mere end bare på hyggeniveauet, som mange af de andre fra Skibby, de ligesom kørte det på. Så derfor så valgte vi også 3 gutter at komme og tage til Holbæk, hvor jeg hurtigt kom på deres første hold. Måske ikke rundet mit venstre ben og min store fysik. Og der har jeg så spillet fra uge 12 cirka, til jeg så skiftede som første års uge 17 her til Brøndby. Og hvad var Holbæk for en klub at komme til, når man kom fra Skibby? Jamen, hvad var anderledes? Jamen jeg var mega nervøs, fordi jeg synes jo, det var en kæmpe klub. De spillede rækker over det, jeg kom fra. Man kunne også godt mærke, da man kom, at der også var en vis kamp om pladsen. Det var ikke alle, der var... gav helt de søde øjne, når man kom, og de følte sig måske lidt presset, nogle af dem, fordi det ligesom var, det var så stor en klub dengang. Og jeg har da også spillet mod Brøndby og Holbæk, eller mod Brøndby og FCK med Holbæk, hvor det ligesom har været rimelig lige. Så dengang jeg tog til Holbæk, der synes jeg sgu, det var en stor klub, og de spillede både førsteholdet og ungdomsholdene spillede højre rækker. Og nu nævnte du dit venstre ben og din fysik. Har du altid spillet midtstopper, som du gør nu? Nej, jeg har ikke altid. I de år, jeg kan huske tilbage i, hvor jeg var lidt ældre, der har jeg altid spillet stopper. Men så jeg startede min fodboldkarriere, hvis man kan sige det sådan, som angriber. Og så derefter så blev jeg rykket lidt længere ned på banen og var midtbane. Og da det ikke helt holdt mere, så blev jeg rykket ned til midterforsvar, som jeg også spiller nu her, og som jeg nok har spillet i 80% af min fodboldkarriere. Men man siger jo tit dermed, at man også kan få noget ud af at have spillet andre positioner. Altså har du lært noget af at spille længere frem på banen i forhold til at spille med bolden eller nogle andre ting? Ja, det synes jeg. Jeg synes også, at det ligesom giver en anden forståelse af spillet, når man har prøvet det. Nu er det så ikke det vildeste, jeg kan huske fra, da jeg spillede angriber. Det er nok også lidt mere midtbane. Men jeg kan i hvert fald huske, at det ligesom giver en anden forståelse af, hvordan de spiller længere fremme på banen, de ligesom tænker på spillet, og hvordan de ser spillet foran sig. Så jeg vil sige, det giver nogle andre aspekter af spillet. Ja. Og kan du huske, hvornår gør du det ligesom den der erkendelse af, okay, jeg vil måske gerne mere med det her fodbold, end bare spille for sjov, selvom at det jo allerede lå lidt i kortene med at skifte til Holbæk. Men altså, jeg tænker, der er et eller andet tidspunkt, hvor man også finder ud af, om man er god nok. Ja, det vil jeg også. Altså, jeg har altid spillet på førstehold, især da jeg rykkede til Holbæk. Jeg har altid spillet en del af det førstehold. Jeg har også altid arbejdet for det. Jeg har aldrig rigtig taget til særlig mange fester, har ikke drukket så meget alkohol. Har holdt mig lidt væk fra det, så mange af de andre fra Holbæk ligesom blev mere interesseret for. Så jeg vil sige, at det ligesom var det, jeg fandt ud af, at min interesse var ligesom at spille fodbold, og ikke at gå ud og feste og lave damer og hvad man ellers laver, når man er i den alder. Så jeg vil sige, at jeg ret tidligt fandt ud af, at det var noget, jeg gerne ville. Og der var ikke noget tidspunkt, hvor jeg ikke holdt mere fodbold, end da jeg startede, eller mindre. Mere eller mindre. Jeg har altid
elsker fodbold rigtig højt, og jeg synes, det er, og det er en stor del af mit liv. Så jeg holder meget af det, og det fylder meget, det har det gjort lige siden jeg startede. Nu ved jeg ikke, hvor stort den miljøet er i Holbæk, men Morten Frandrup er jo også... Ja, deroppefra. Ja. Altså, kendte du ham dengang, ja, I var ungdom? Ja, jeg tror, vi nåede at spille sammen i halvanden år, tror jeg, før han rykkede. Jeg tror, det var som U15, start U15, slut U14, noget af den stil. Hvor at, en anden spiller også, Victor Sørensen, som også har spillet her i klubben, også rykket for Holbæk af. Så vi har haft nogle stykker, jeg kender fra Holbæk-tiden også. Oliver Rytter på vores U19-hold, og også fra Holbæk af. Så jo, jeg kendte godt Frandrup fra Holbæk-tiden. Det var derfor, det også var en lille smule lettere at rykke til Brøndby, da jeg havde to i omklædningsrummet, som jeg ligesom kendte fra fortiden. Ja. Var det vildt for dig at se ham få debut som 16-årig? Ja, jeg tror, det var mange, der synes, det var vildt. Altså, det er fuldt fortjent. Han arbejder stenhårdt for tingene, men han var også rigtig god. Det var han også i Holbæk, så jeg synes, det er fuldt fortjent. Og hvornår er det så, at Brøndby prikker dig på skulderen? Det er jo som første års U17. Kort tid efter, jeg egentlig overvejede selv at skifte til en anden divisionsklub. Men de tager så fat i mig. Jeg tror, det var lige inden første del af sæsonen var slut, som første års U17. Så det var til om vinteren, hvor de siger, de gerne vil have mig til prøvetræning. Og det siger jeg selvfølgelig ja til. Og så var jeg her i 2 uger, og så gav de mig muligheden for at blive meldt ind i klubben, og så sprang jeg på den. Og hvad var det, der tiltalte dig videre at skifte til Brøndby? Du sagde, at du var lidt på udkig efter en anden klub, men hvorfor blev du så Brøndby? Jamen, fordi det er en stor klub. Fællesskabet herude er fantastisk, og så har klubben altid betydet noget i min familie. Det er noget, jeg blev opvokset med. Især min far har været Brøndby-fan. I hvert fald af den tid, jeg har kendt ham, så jeg ved ikke, jeg ved ikke før jeg blev født, men i hvert fald da jeg blev født, så har vi altid været Brøndby-fans derhjemme. Så det var selvfølgelig en kæmpe mulighed, og så er det jo en kæmpe klub, som har en helt vild talentudvikling. Så jeg så ligesom, jeg synes ikke rigtigt, jeg var i tvivl på noget tidspunkt. Jeg var nødt til at prøve det af, og så måtte jeg se, hvad jeg kunne føre det til. Hvad var det for nogle andre klubber, der var inde i billedet for dig? Jamen, der var noget Odense. OB, de havde også kontaktet mig. Og det samme havde Lyngby. Jeg nåede ikke til prøvetræning i nogle af de klubber, da jeg valgte Brøndby først. Og var her kun i 2 uger, og så ville de gerne have mig ind i klubben. Ja. Så det var ren interesse. Den eneste klub, jeg nåede at prøve med, prøve kræfter med, det var Brøndby. Ja. Og hvad gør man så, når man bor i Skiby og spiller U17? Der tænker jeg ikke, man har kørekort og bil, så hvad gør man så? Altså, jeg gik jo... Jeg var rykket skole i 7. klasse fra Skiby til en skole i Holbæk, sådan en sportsakademi, som hedder Stenhus Kostskole. Hvor jeg gik i skole sammen med Victor Sørensen, og faktisk også i en periode med Morten Frandrup. Og i starten der kørte jeg med Victor Sørensen ind til træning, og vores forældre, de skiftede til ligesom at køre til træning. Men så da jeg skulle på gymnasiet, der var det sgu offentlig transport. Så det var en time og 40 minutter ind om morgenen til skole, og så til træning bagefter, og så hjem med offentlig transport. Så jeg blev meget glad de dage, hvor jeg kunne få kørsel med mine forældre om morgenen, eller blive hentet om aftenen. Men det er også nogle lange dage. Altså jeg starter tidligt og kommer hjem sent. Hvordan skal man ligesom sørge for at holde hovedet koldt? Du skal både til undervisning, og så skal du til træning bagefter, ja. Du skal være på til det hele. Jo, man blev træt. Det var også derfor, jeg tror også, jeg har svært ved at kunne klare det, hvis jeg ikke har haft hjælp fra familien. De støttede mig altid, hvis jeg var i problemer, så hentede de mig selvfølgelig. Jeg tror, at det handler ligesom om at kunne fokusere på de ting, der er mest vigtige, så fodbold har altid været en prioritet over fodbold, eller over skole i min optik. Så derfor så har jeg altid, hvis jeg havde en 50-50 valg mellem skole og fodbold, så var det altid fodbold, der blev valgt først. Så ikke nogen lange lektier inden kamp eller lige inden træning. Det måtte jeg se, om jeg kunne klare på andre tidspunkter. Men hvad har det betydet, at du har fået den mulighed af for det Brøndby Gymnasium? Ja, det var Brøndby Gymnasium, ja. De arbejder jo tæt sammen med...
ja, i klubben, bestemt. I forhold til at få jer så smooth igennem som muligt. Ja, ja, altså, hvad har den mulighed betydet for... Jamen, den har betydet, at det har selvfølgelig gjort det nemmere. Der har været stor forståelse for gymnasiet, og jeg synes, der har været god kommunikation. Og de har egentlig været mere glade, hvis man for eksempel, der, som da jeg, når jeg har været til træninger med Superligaen, eller har haft en reserveholdskamp i ugedagene, at de så ligesom har været glade på ens vegne, i stedet for irriteret over, at man skulle trække fravær. Så på den måde så har det ligesom også været en ekstra støtte. Og jeg synes, de har haft stor forståelse til ligesom, hvad for nogle mangler og forskellige ting og sager, man ligesom har i sin hverdag. Det er jo en lidt anden hverdag end en normal gymnasieelev. Ja, og så kommer du så til Brøndby og begynder at spille her på første hold med det samme. Ja. Hvordan var det? Hvad var det for en... Altså, du havde allerede oplevet et kulturskift. Hvad var det nu? Ja, det er nok det største kulturskift, jeg har haft. Der var virkelig konkurrence herude, og jeg kunne også godt mærke, at de var langt bedre end det, jeg var, og det, jeg kom fra. Så det var vildt. Jeg synes, det var et højt niveau, og jeg fik også at vide, at jeg selv udviklede mig meget de første par uger, og det er også en af grundene til, ligesom, at de gerne ville se mere. Så jeg synes, at det var et vildt fedt fællesskab at komme ind i. Og jeg synes egentlig, det tog godt imod mig, lige så snart, at jeg havde været der lidt mere end i de to uger der. Ja. Så jeg synes, at jeg synes virkelig, det var fedt at prøve kræfter med det. Og det starter jo egentlig også fint, ja, for dig personligt. Det gør det. Jeg kommer rimelig hurtigt ind i klubben. Og får efter noget tid også tilkæmpet mig min første kontrakt. Hvor jeg så derefter, efter et halvt års tid, får en ny kontrakt. Og jeg spiller egentlig alle kampene, de fleste af dem. Ikke lige det første halvår, der skulle jeg lige ind i det. Men som anden års 17 skal jeg jo egentlig til at begynde at spille, og jeg spiller fra start de fleste kampe og sådan nogle forskellige ting, men så går det også lidt ned ad bakke i forhold til, at jeg møder nogle skader og nogle forskellige ting og sager, som gør det lidt sværere for mig. Ja, for det var en periode, hvor du var ekstremt hårdt ramt. Det var der. Kan du fortælle os, hvad der skete i den periode? Der var nok et år til halvanden, hvor jeg havde rigtig mange skader. Det startede ud som anden års 17, hvis jeg husker rigtigt. Det kan være, hvad jeg husker forkert. Hvor jeg brækker min ene fod. Og derefter kommer tilbage og træner med. Og har egentlig lidt ondt i den anden fod. Og den brækker så kort tid efter. 3 uger efter, jeg brækkede den anden fod. Hvor jeg så er tilbage i fuldstændig det samme. Og det var fuldstændig identisk brud i forhold til den anden fod. Så det var det træthed, eller ved I, hvad det skyldes? Ja, det andet, det var et træthedsbrud i forhold til, at jeg noget mere havde støttet så meget, for meget på den og sådan nogle forskellige ting og sager. Men de sagde, det var rimelig normalt, men ikke fordi det gjorde det bedre. Så det var jeg ude med i cirka 6 måneder, de to fødder. Og så går der, så har jeg lidt nogle småskader, men ikke noget stort, så jeg spiller lidt. Så som første års U19, der spiller jeg en kamp mod Midtjylland herude på hjemmebane, hvor jeg så brækker mit skinben, og er så ude i 4 måneder mere. Så jeg har været igennem nogle rimelig store skader. Men jeg synes også, det har givet mig nogle andre ting, end hvad det at være på banen måske kunne have givet. Altså, tvivler du nogensinde på, at... Altså, jeg forestiller mig, at da du brækker skinnebenet dernede, der må det virkelig være sådan et gok i nøden, ikke? Man har lige kæmpet sig tilbage, så kommer den der. Ja, og det... Og mine forældre har nok også hørt på nogle ting og sager. Altså, det var ikke nemt. Men jeg kunne ikke få mig selv til ligesom at give op på det. Altså, så måtte jeg blive smidt ud af klubben, hvis du var... Altså, så måtte de sige til mig, at vi kan sgu ikke bruge dig mere. Så jeg blev ved. Og jeg kom egentlig også tilbage i bedre form, hver gang jeg havde været skadet. Eller hver gang jeg havde brækket noget. Jeg kom egentlig tilbage med lavere fedtprocent, flere muskler. Så jeg vil selv sige, at jeg gav ikke op på noget tidspunkt, men det var hårdt, og jeg tvivlede da også på, at du ved, det er jo ikke ligefrem mega fristende for en klub at have en spiller, hvis han ikke kan holde med en halv sæson. Man siger jo tit det her med, at netop at man kan komme stærkere tilbage fra sådan nogle skader her, særligt de længere perioder. Er det en kliché, eller kommer man til... Altså, du siger fysisk var du i hvert fald bedre. Hvad med mentalt? Ja, helt klart også mentalt. Jeg tror, du kan klare en del flere negative ting i din fodbold, og du kan måske også have mere overskud i pressede situationer.
jeg synes også, på den måde kommer man stærkere tilbage. Men man kommer aldrig stærkere tilbage som fodboldmæssigt. Der er en masse, der skal indhentes. Og man er ligesom bagud i forhold til alle de andre spillere. Så jeg vil sige, i forhold til det mentale og det fysiske, kan man godt komme stærkere tilbage. Men jeg synes, det er jo svært at komme tilbage fodboldmæssigt, når man ikke kan spille fodbold. Men du kom tilbage med et brag. Altså, da du var klar til at spille fodbold igen, så kunne du ikke have fået et bedre comeback, vel? Nej, 8 minutter og så et mål. Det er okay. Så midt står på ja, det er fint. Men det var dejligt. Det var dejligt at være tilbage. Og kunne give holdet et mål. Jeg har jo så også siden spillet de fleste kampe, og det har været dejligt. Så. Da du kom tilbage der, satte du så et mål om et eller andet Superliga-relateret, fordi det er, jo, altså, det er jo også sent i forhold, da du kom tilbage fra den her skade, i nogle kritiske år, altså, ja. Hvor du godt ved, at det her, der begynder at ske noget i forhold til, hvem skal op og hvem skal videre. Ja, jeg havde håbet på ligesom at kunne komme med til træningslejren i Portugal, som ligesom var her i vinters. For ligesom, det var sådan en hentydning for klubben til, at vi tror stadig på dig. Og jeg blev så også udtaget, fik et opkald og blev meget glad. For det ligesom viste mig, okay, der er stadig håb. Og det gav jo kun mere blod på tanden fra min side af. Så på den måde så jo. Og hvad så nu? Nu har du fået en U20-kontrakt. Ja. Hvad tænkte du, da du blev præsenteret for den mulighed? Det var selvfølgelig en god mulighed. Alle ungdomsspillere vil jo gerne direkte op i en seniortrup, og det er jo selvfølgelig det optimale at kunne. Jeg elsker at spille seniorfodbold, men jeg synes, at i forhold til, at jeg har haft så mange skader, og jeg ligesom ønsker at være i den her klub, så synes jeg, at det er et fint udlæg og et fint start. Nu har jeg ligesom et år til at vise, hvad jeg gerne vil vise og hvad jeg duer til. Og så kæmpe mig til en plads i Superliga-truppen. Så jeg synes egentlig, det er fint, og jeg er glad for ligesom at kunne forlænge mit år med, eller min tid i klubben med et år. Og så bare sørge for at få så mange kampe og så mange træninger som muligt, så jeg ligesom kan udvikle mig som spiller og person. Og det har været et godt flow, siden du kom tilbage fra skaden, ja, det synes fra jeg. Skaden, ikke? Det synes jeg. Der har også været mere fokus på ligesom at jeg holder mig skarp, og jeg sørger for, at hvis jeg har nogle små ting, så træner jeg dem og styrketræner dem og bruger elastikker til ligesom at forebygge de her skader. Så jeg synes, at det har været godt nu her, og god kommunikation med både styrketræner og fysioterapeuter. Hvis vi skal, altså Emil Stavgaard som fodboldspiller, du er venstrebenet, ja. Du er midtstopper. Ja. Hvad er dine forser, spidskompetencer? Helt klart, det er defensivt. Jeg sætter meget pris på at forsvare. Og jeg har hørt det fra mange trænere, at det ikke er så tit, man har en forsvarsspiller, som går så meget op i at forsvare, som jeg gør. Jeg vil også selv sige, at jeg er hurtig, og jeg er god i duellerne. Og så har jeg bygget en masse på mit fremadrettede spil, som ligesom er der, hvor jeg har mine mangler, hvis man kan sige det sådan. Der, hvor jeg gerne vil blive endnu bedre. Så jeg vil sige helt klart, det er defensivt. Og så også det, at jeg tør at gøre noget på bolden, selvom det er et udviklingspunkt for mig, så er jeg ikke bange for at gøre det, jeg kan, og det, jeg tror, er det rigtige. Så det vil jeg sige, er klart min forsvar. Hvad hvis jeg siger lederskab, for eksempel? Du er svær at overhøre, når man er ude og se en 19-kamp, for eksempel. Ja, det må man sige. Jeg kan mig aldrig nogensinde til at kunne tige stille i en fodboldkamp. Det tror jeg simpelthen ikke. Men jo, helt klart. Jeg har ikke noget mod at gå forrest, og jeg har heller ikke noget mod at tage ansvar. Også i situationer, hvor man måske har taget fejl. Så det er ikke noget, der ligesom, som jeg har noget imod at gøre. Jeg kan godt lide at tage ansvar, og jeg gør det også automatisk. Det er ikke altid noget, jeg tænker over, men jeg gemmer mig i hvert fald ikke om bag. Og jeg er ikke bange for at råbe lidt på banen. Men du virker også som en, som kærer sig og inkluderer dine holdkammerater. For eksempel, jeg har lagt mærke til, at Kvist, som vi jo godt ved, kan blive lidt hissig, at der tager du også ligesom noget styring på, at når han lige skal slappe lidt af. Ja, men Kvist, det er... Jamen, det er nogle gange for, at han ikke skyder sig selv i fod med de der gule kort, han nogle gange får for opråb til dommeren. Men ja, selvfølgelig. Man bliver nødt til ligesom også at tage fat.
ligesom nogle af de andre spillere også tager fat i mig nogle gange, når jeg måske lige snakker lidt for meget til dommeren eller et eller andet den stil. Så det vil jeg sige, at er helt klart, at en af mine forsøg også er ligesom at være leder og ture og gå forrest. Og det her år, du har taget hul på nu, hvad er det? Hvad er det ligesom, du skal vise i det her år, for at du får muligheden for at tage det næste skridt her i Brøndby? Jamen, jeg skal vise, at jeg kan spille en masse kampe kontinuerligt og træne og ikke få de værste skader. Så skal jeg udvikle mig, og jeg skal vise til de træninger og de chancer, jeg får, at jeg er her. Jeg er klar til ligesom at tage det næste skridt og begå mig på seniorniveau. Så det er helt klart det, jeg skal tage fat i, og så blive ved med at udvikle mig, og så ligesom gå til stålet. Og hvad er dit indtryk af vejen til det forjættede land? Du ved, stadion ligger derinde. Altså, kan man se en vej, eller...? Det kan man, helt klart. Det synes jeg, og jeg synes også, at man har fået en vis feedback på de gange, man har været med op. Så man også nogenlunde har en idé om, hvor man ligger henne. Så jeg synes, jeg kan sagtens se et chance, og jeg går 100% efter den, så det synes jeg. Emil Stavgaard om 3 år, hvor er han? Så spiller jeg forhåbentlig professionel fodbold herinde, og jeg er en del af startelveren. Det er da helt klart målet. Fedt. Hvad er den ultimative drøm, hvis du må drømme lige så stort som du? Det er jo nok at spille noget Premier League. Professionel fodbold i England. Det vil være den største drøm at kunne. Har du et hold derovre, eller? Ja, det har jeg. Der er jeg på Liverpool. Også Liverpool? Jamen, så har vi der er kvist på Liverpools startelver om... Jamen, det tænker jeg også. Om 6-7 år eller sådan noget? Ja, det tænker jeg også. Så må I lige skaffe et sæsonkort til mig. Ja, det gør vi 100%. Fedt. Jamen, den er lukket. Nej, Stav, ja. Tusind tak, fordi du havde lyst til at fortælle lidt om din vej her til det var en tak. U20-spiller i Brøndby. Og held og lykke med det år her. Jo tak. Og i lige måde.